Nå, tilbage til vores... jeg ved godt, det er tidlig søndag for nogen. Ja. Nogle er det også bare et godt stykke op af formiddagen. Det kommer jo lidt an på, hvad man har lavet i går måske. Ja. Men ikke desto mindre, så var der børnemelodi Grand Prix i går. Ungdomsmelodi Grand Prix. Og som det, du sad og hujede med til sofaen. Jeg var faldet i søvn på sofaen. Og så vågnede jeg til det, ikke? Jeg synes sgu, det var et godt show. Altså, der var et godt tempo i. Og, okay. Der er så lige nogle af børnene, hvor jeg tænker sådan, de er måske lige gamle nok til at stå og være med i børnemelodi Grand Prix. De virker lidt for teenage-agtige, ikke? Er man for gammel, når man er teenager? Ja, det synes jeg. Når man lige pludselig formår det der med at flirte med kameraerne og... Ja, men det kan de jo bevidst om sit fra de udseende 7 nu, altså. Ja, det er faktisk rigtigt. Der har tingene jo rykket sig lidt, siden vi var børn. Det var noget, et par drenge, der hedder Chestnut Avenue, der vandt i går. Det var fandme da et fedt navn. De forkerte vinder, hvis du spørger mig. Nå, men hvem holdt du på? Jeg holdt på Kastanje, og jeg vil meget gerne spille første vers. Af Kastanje? Af Kastanjes sang. Hun stod i et lille strutskørt. Hed hun Kastanje? Ja, det er jo så også fordi, at tingene er skrevet lidt siden vi var børn. Det kan man hedde nu. Ja, det kan man, hvis man kommer fra sådan lidt boheme hippie-familie, hvor man ligesom bare vokser op med instrumenter i hele hytten, ikke? Så kan jeg okay hedde Kastanje. Ja. Og det gjorde Kastanje. Hun var måske... Hvad har hun været? 21 høj eller sådan noget? I en skrigende gul. Du kender godt de der Nørgaard, tror jeg. Ja. Ja, standarden. Ja, har du ikke sådan en på i dag? Nej, det har du ikke. Nå, og så et strutskørt. Ja, det lyder da allerede flot. Og så havde hun en percussionist og en trommeslager. Ja. Og det lød sådan her, og det var skide godt. Sådan er det jo i superfinalen. Så sker der ting omkring, der skal teknik ind, og der skal nogle trommer ind, og det er jo et større setup med Kastanje. Hun har jo 2 trommeslager, og hun har jo 2 danser med. Og nu er vi klar ved det, hvor jeg tager rigtig godt imod sang nummer 1. Her kommer Kastanje. Og læg mærke til teksten. Ja. For den giver mening. Hold op, var hun lille. Ja. Var det sejt. Mm. Det der, ikke? Det går hen og bliver et kæmpe hit. Det er da i den grad både en tekst, og leveringen er også eminent. Jeg synes da, jeg har da nærmest aldrig hørt noget så sejt. Nej. Nå, tilbage til vores... jeg ved godt, det er tidlig søndag for nogen. Ja. Nogle er det også bare et godt stykke op af formiddagen. Det kommer jo lidt an på, hvad man har lavet i går måske. Ja. Men ikke desto mindre, så var der børnemelodi Grand Prix i går. Ungdomsmelodi Grand Prix. Og som det, du sad og hujede med til sofaen. Jeg var faldet i søvn på sofaen. Og så vågnede jeg til det, ikke? Jeg synes sgu, det var et godt show. Altså, der var et godt tempo i. Og, okay. Der er så lige nogle af børnene, hvor jeg tænker sådan, de er måske lige gamle nok til at stå og være med i børnemelodi Grand Prix. De virker lidt for teenage-agtige, ikke? Er man for gammel, når man er teenager? Ja, det synes jeg. Når man lige pludselig formår det der med at flirte med kameraerne og